eller prinsesse Landrød, eller prinsesse Rosenrødkål. Rødkål? Rødkål, det er en kød. Nej! Det er hemmet kød. Landrød! Jeg giftes med. Landrød, det her, det ved jeg, han bliver bare gift. Skal du prøve at svare? Skal vi så få IADS? Landrød! Fandt mig den ned. Så får jeg IADS. Du bliver til grin! Du bliver til grin! Du sagde ikke mig! Du sagde ikke mig! Du sagde ikke mig! Næste højre! Nej, lad være af her ikke mig. Ikke ja, det er altså ved min kamp! Ja, ja, det ved jeg. Det kommer jeg. Jeg kan ikke begynde nu.